Hvad ville du gøre, hvis du var den udvalgte? Drengen, der ikke kunne slås ihjel. Den eneste, der kunne redde verden fra den totale undergang. Hovedpersonen Harry Potter er den eneste, der kan redde verden fra den totale undergang. Og for at kunne gøre det, må han destruere alle Voldemorts 7 Horcruxer. Og på hans søgen efter dem alle får han hjælp af sine 2 venner, Ron og Hermione. På sin søgen efter alle Horcruxerne opdager Harry noget, der hedder dødsregalerne, og han bliver meget betaget af dens magtfulde kraft. Harry er kommet i et kæmpe dilemma. Han er blevet fristet af den magt, dødsregalerne kan give ham, og han bilder sig selv ind, at dødsregalerne kunne hjælpe ham med at redde verden. Inderst inde ved Harry godt, at han burde fortsætte sin søgen efter Horcruxerne. Så nu må han træffe et valg. Horcruxer eller dødsregalerne. Han ved, at det kun er den ene, der kan overleve, og han ved, at hvis han vælger forkert, kan det betyde enden på verden, som vi kender den. Så hvad vælger han? Find ud af det i Harry Potter og dødsregalerne er en flot fortælling om, hvordan kærlighed kan besejre alt. Jeg giver bogen 6 stjerner, fordi J.K. Rowling virkelig forstår at fange sine læsere på en måde, der er ekstraordinær. Og bogen er skrevet i genren fantasy. Hvis man ikke helt er til bøger, er bogen udgivet på DVD og Blu-ray. Filmen giver jeg dog kun 4,5 stjerner, fordi den var god, men også fordi den kunne være en smule langtrukken en gang imellem. Bogen og filmen er rettet mod unge og voksne og kan læses af alle køn.